Du ser, øjnene, de er meget, de er stærke, men de er meget vage. Og der skal jeg jo ind og have på en eller anden måde gjort et eller andet ved dem. Så dem kan jeg male på. Dem kan jeg male rigtig længe på. Øjnene er, det er simpelthen bare en meget, meget vigtig del af det. Og især de her, hvor, hvor der er direkte øjenkontakt, det er virkelig, det er en meget, meget vigtig del af den aura, eller den udstråling, værket har, at øjnene fungerer. Altså, kvinder er jo simpelthen bare i virkeligheden det eneste ægte kunstværk, der findes. Altså, kvinden er åben for alle mulige fortolkninger. Hvem er hun som mand? Vil du så gerne forstå hende? Du vil gerne afkode, hvad sker der inde bag det smukke ansigt der? Og du fatter hende jo ikke helt. Aldrig nogensinde. Jeg er uddannet tegner, og føler mig sådan meget papiret og akvarellen, der er sådan en tegnet ting. Jeg bliver nok nødt til at hårde lidt. Lærredet er, det er bare ikke mig. Jeg synes, den der nærværsfølelse, der er omkring akvarellen, hvor du ikke bare kan male ting over og så videre, det jeg elsker akvarellen. Der er også noget terapeutisk over det, at alt andet forsvinder. Der synes jeg, at akvarellen kan et eller andet med de der heldige katastrofer, der kan ske undervejs, som skaber nogle ar. Det færdige værk består af nogle ar fra processen. Jeg kan godt lide at male sådan ret voldsomt, og der kan det være svært at kontrollere i et lille format. Så derfor har jeg egentlig som udgangspunkt malet meget store akvareller. Vi er jo ikke bare kød og blod, vi er jo også de der fortællinger, vi har med fra vores barndom og fra de ting, vi har oplevet. Jeg skal bare se et ansigt, så kan jeg begynde at digte. Jeg elsker også at sidde sådan i en lufthavn eller på en banegård eller et eller andet og kigge og sådan tænke, jeg ved, hvad hun er. Så jeg tillægger noget værdi til hende. Jeg tillægger en masse ånd og sjæl og så videre. Måske er hun i virkeligheden dum som en dør. Måske foregår der ingenting, men i min verden, der sker der helt vildt meget. Jeg ved ikke præcist, hvad det er for en fortælling. Nogle gange så føler jeg jo en tråd og tænker, at det her det er spændende, og nu handler det om det og det og det. Men jeg oplever også, at det bliver tolket helt anderledes. Og det synes jeg er rigtig, rigtig spændende, at der ikke er nogen faceliste, at der ikke er noget endeligt svar, at det her billede skal tolkes sådan og sådan og sådan. Færdig, når der er den rigtige mængde skævhed, når der er sket katastrofer nok på det der stykke papir.